til Slimane og sidenhen ind i offsiden til Omo Hanfo. Der ligger sidste nævnte Omo Hanfo. Laver sit tredje mål. Den nye norske angriber. Og det er godt smækket ind af Daniel Vaz. Selve sparket, men vi må også undre os over, hvor fri han står derinde. Ohi, Omo Hanfo. Ja, men det er godt slået af Vaz. Vi så det allerede før med det første hjørnespark. Lå også lige hen over hovedet på Bøjlesen. Det her er også rigtig godt slået igen, og Omo Hanfo. Ja, du kan sige, at han står fri, eller vi kan sige, at han har en FCK-forspiller på nakken. Han er svær at kontrollere, når bolden ligger så godt, som den gør, og han lige kommer foran. Man kan sige, at han har jo Bøjlesen. Vi kan se, at han står i zonen, men kommer foran Bøjlesen. Vi kan undre os over, hvorfor han får lov til at starte med at være så fri. Men efter selve sparket, jamen, så er det bare godt sparket og god timing. Tredje mål altså i femte opgør for Brøndby. Omo Hanfo. Tre stopper jo ellers i FCK startopstilling. Ja, men hvis der ikke er nogen, der markerer ham til at starte med, og hjørnesparket er slået så godt, som det er, så nogle gange, så er det dømt til at gå galt. Jeg synes også, det er fortjent, at Brøndby er kommet foran. De startede klart bedst.